Min kampagne frem mod valget, det har hovedoverskriften det personlige ansvar. Grunden til det er, at det personlige ansvar i sidste ende er grundstenen i vores samfund. Samtidig så er det en værdi, der er gået lidt af mode, og nogle gange synes næsten at være blevet helt glemt. Det er så nemt, når der opstår et problem, at sige, at det må kommunen tage sig af, eller det er statens ansvar. Men kommunen og staten, det er jo i sidste ende os selv. Og hver gang vi lægger ansvaret fra os og lægger en opgave ud til det offentlige, jamen så har det offentlige færre ressourcer til rådighed. Færre kroner, færre varme hænder til rådighed til at hjælpe dem, som har et reelt behov. Vi har brug for en mentalitetsændring, hvor det i højere grad er tilladt at stille krav til hinanden som individer. Men frem for alt, hvor det er naturligt og en selvfølge, at vi påtager os et personligt ansvar for os selv og for vores nærmeste. Hvis du er enig, så stem personligt på Jonas Holm.